I dag skal vi snakke om den her iStack Basic. iStack Basic er den sidste nye E6, som I lige får kommet ud med, som er, som sige, boksmålet for den helt nye begynder. Det vil sige, folk, der enten lige skal starte med damp, eller som måske har haft en lille elendig e-cigaret, som bare vil have noget, der virker. Noget, der er nemt, noget, der er simpelt. Det bliver ikke mere simpelt end det her. Men lad os lige få kameraet over og pege ned, og så vise, hvad der kommer i kassen. Hvis vi lige får lovet af en gang her, så har vi selve iStick'en. Vi har en adapter, hvis man skulle bruge mig så med indvendig vind. Vi har den her GSR 2, tak. Hvis vi kigger ned i USB-kablen til at lade via USB-porten her. Der ligger en ekstra brænder, og den er ligesom den, der sidder i tanken, på 0,75 ohm, og det er kantal. Og så ligger der en lille brugermanual, der sådan i korte træk viser, hvordan den skal bruges, og den er nok meget god lige at læse igennem. Som sagt, hvis man skulle bruge Meiser som Evert eller andre, som har indvendig kvind, så kan man bruge den her adapter. Her har vi den her GSR2, og her nede i bunden sidder der en lille magnet. Det kommer jeg ind på lige om lidt. Alle kender nok de her GSR-tanke, og det her det er bare en nyere version. Der kan være 2 mm i. Den har justerbart airflow hernede. Så om man vil have et meget stramt sug, eller man vil have et meget løst, så kan man justere det her. Man fylder op, som vi kender det, fra bunden af og ned langs siden. Og vi giver selvfølgelig også brænderen lidt væske. Og det er mere for, så den kører klar, når vi samler den. Skruer bunden på igen. Får indstillet den her til det airflow, man nu vil have. Skruer magneten på igen. Og så skal man sådan her bare doppe ned her. Og så er den klar til at køre. Man kan selvfølgelig lade via her. Der er en knap, der er ikke nogen mulighed for at justere. Den er simpelthen så simpel, som det overhovedet kan være. 5 klik. Så blinker den lige på gangen, som man kan se. Man kan også godt se den her lille diode, der sidder herinde. Ja. Lad os få kameraet op, og så lad os lige starte med om den her. Hvis vi starter med at snakke om selve atomizeren. Det er som sagt en GSR2, og det smarte ved det her, det er, at der sidder den her magnet nede i bunden. Og det vil sige, at man skal ikke sidde og skrue sin tank i bunden, for så kan den sidde fast og sådan noget. Det er simpelthen en magnet. Det vil så også sige, at man kan bruge andet end den, der kommer med. Den, der kommer med, den er 14 mm diameter. Den er 70 mm høj, med magneten 75. Hvis vi nu prøver bare for sjov skyld at tage en Aspire K1, se, så skal vi have fat i den her adapter. Der er den her indvendig grøn. Så en K1'er vil vi også kunne bruge. Men hvad med en Kanker T3? Den virker en smule tykkere, og jeg er ikke sikker på, hvad den kan. Nej. Så det skal selvfølgelig være noget, der kan gå ned i selve hullet her. K1'eren passer perfekt. Så man har i hvert fald en smule muligheder, hvis man ikke lige bryder sig om GSR'en. En anden lille ting med den her GSR, det er, at nu har du faktisk mulighed for at justere airflowet ret voldsomt, lige fra helt stram sug
og til faktisk et forholdsvis løs sug. Så det er sidder med en stor fed O-ring. Og jeg har prøvet andre tips, og det virker som om, at hullet er en my større. Det vil sige, at det er ikke alle tips, der vil passe på. Men det bliver sgu ikke nemmere. Der kan være 2 ml i den her tank. Og som sagt, flyder fra bunden, som vi kender det. Og GSR coils, de er på 0,75 ohm. Og man kan selvfølgelig få andre ohm. Ja. Så er der masser af sådan. Selve ejstikken. Den fylder jo ikke en skid. En knap, den er, så jeg næsten sige, den er næsten idiotsikker. Du kan ikke justere på noget. Den har selvfølgelig et output på de der 4,2 volt, den er frisk og blad. Og så snart du så har brugt den et stykke tid, så vil den selvfølgelig aflade, og så vil dit output også ændre sig. Så man vil kunne opleve, at efterhånden som man får dammet på den i dagen, så vil den jo falde i ydelse. Men Ejstik Basic. Perfekt navn. Det bliver ikke mere simpelt. Selve, jeg skal sige finish, selve materialet. Det er jo som vi kender det fra Ejstik. Præcis på samme måde lavet. Formen er en smule anderledes. Den gør faktisk, at den ligger suverænt i hånden. Ja. Der er ikke så meget at sige. Selve batteriet i den her, det er 23 mAh. Du lader den selvfølgelig via USB, og du kan også godt dampe på den, mens du lader den, hvis man skulle være sådan helt pæn, hvis man ikke havde andet. Ja, det bliver ikke mere simpelt. Som I så i parken, der er der selve ejstikken, selve tanken, der er en ekstra brænder med. Der er ladekabel, og der er den her lille manual, som jeg nok vil anbefale folk at lige køre lidt igennem, inden man bruger den. Husk endelig at give selve brænderen væske, når man fylder tanken op. Medmindre man vil have en stor tid og trække. For ellers så kan du altså risikere, at du fylder den af. Det var det. Det var det. Tak fordi I havde med. Det var en E-Leaf Ejstik Basic. Just like it.